Okay, I kører bare, når er I klar? Yes. Mit navn er Morten, jeg er 23 år gammel, og jeg har været frivillig og redaktør på Merit faktisk. Og producerer en masse videomaterialer eksponeret på både SDU store medier og bare Merits side faktisk. Noget af det fede ved at være en del af Merit, det er helt sikkert det store fællesskab, man kommer ind i. Jeg kom ind lige da jeg startede på min bachelor i medievidenskab. Og der havde man måske ikke det helt store netværk endnu, så det var meget fedt at komme ind i det her nye miljø med folk, der både lavede podcast og video og også lavede nogle artikler en gang imellem, hvor så kunne man spare med hinanden og få en masse ny viden, som man måske ikke havde på forskellige områder. Noget af det sjove ved at lave video, det er, at man kan udfolde sig kreativt på ekstremt mange måder. Det kan være ikke bare det, der er on location, men også det, man sidder med i postproduktion, hvor man redigerer sammen til et helt nyt værk og gør der noget musik på, der måske laver nogle følelser, som man ellers ikke ville have fået, hvis man havde redigeret det på en anden måde. Hvad er det, du hører lige nu? Kan du høre det? Ja. Når man arbejder for et medie som Merit, der lukker det op for en helt en båse, hvor man kan få adgangsbilletter til noget, som andre måske ikke vil. Det er diverse messer og diverse arrangementer, hvor man kan komme ind med et pressekort for eksempel. Og det er bare en af de mange fordele ved at være meritter, eller hvad man siger. Noget af det fede ved, at man har været en del af Merit, det er, at man netop bliver en del af det her sociale fællesskab. Men også, at det, man laver, det bliver bare set af folk, og man får en del feedback. Og det var super gavnligt for mig, der var en ny medievidenskabsstuderende i sin tid.